Jamen, det første kys... Der var jeg... Så jeg håbede, jeg måtte høre om, hvordan du mindes dit første kys. Jeg tror faktisk kun, jeg var 12. Altså, det helt første kys, det var til... jeg hørte Spice Girls' Wannabe. Ja, mit første sådan rigtig tunge kys, det husker jeg lidt som en fiasko, fordi jeg fik beskyld for, at jeg stak alt for meget tunge ind i munden, og det var alt for vådt, sagde hun, ikke? Ja, det kan jeg godt huske. Jeg troede, det var ens første kys. Nå, i det hele taget? Nå, ja, jeg kan ikke huske det. Nej, der har været så mange. Nej, det kan jeg heller ikke. Det var også det, jeg tænkte. Tænk, det kan jeg ikke huske. Men jeg holder meget af at kysse. Mm. Ja. Ja, det var i første klasse i underskolen, hvor der var en lille pige, der hed Mette, som jeg synes var vanvittig smuk. Og hun var lidt genert. Det var ikke ungdomskæreste, der hed René, kan jeg huske. Og vi havde begge to ret store fortænder, så det var meget sådan voldsomt. Det skulle man lige finde ud af. Der var lige noget, der skulle koordineres med hovederne og sådan noget, ikke? Men jeg kan godt huske det. Så jeg tror ligesom, jeg tænkte, nu skal vi tunge kysse, og så har jeg bare kommet ud med tungen så meget jeg overhovedet kunne, og så jeg tror ikke, jeg var god til det. Der var jeg måske 9 år, tror jeg var. Jeg legede sangleg med pigerne. Jeg gad ikke spille fodbold med drengene. Og så under sådan en sangleg med pigerne, der kunne jeg komme til hen og kysse hende på kinden. Det var en pige, der hed Tine, som sidenhen har vi grint rigtig meget af det. Ikke? Så jeg har vel ikke været mere end 13-14 år. Men I kan huske jeres første? Ja, ja. Ja. Det var godt. Det var godt. Og 12 år efter er det her stadigvæk. Ikke? Ja. Og du husker det som et godt minde? Ja, det gør jeg. Ja, ja, ja. Det var dejligt.